Hallo og velkommen til. Vi er simpelthen back i Mando's Bounty, og det er vi, fordi den her gang er det ikke solo. Der er det i duo med Jesper, Golden Jay. Det var noget nemmere i duo, end det var i solo. Hold fast, man bliver læst i solo. Jeg har også skrevet på Twitter, at Mandalorian han er blevet nerfed siden sidst, fordi folk er brokket sig over, at han ramte for alt for godt. Det kan jeg ikke mærke. Lad mig sige sådan. Kæften hacker. Altså, han rammer alt. Det er virkelig voldsomt. Kæmpe hacker, og så de der AI, de læser også, og... Åh ja, det er op ad bakke. Det gik dog godt, selvom det er lidt op ad bakke. Så ja, noget bedre end sidst. Enjoy the video. Starter med våben, det skal du lige huske. Faktisk. Nå ja. Ja, det kan jeg godt se. Hvad er det der på en hal? Ja, det er jo så sådan en, du kan se. Så har du en bounty på en. Han lander på mig, jeg glemmer, han har slået våben. Jesper, jeg havde lige glemt, jeg havde våben. Sådan, jeg var ved, jeg forklarer, det havde jeg lige glemt. Men jeg spawner igen, så det er fint. Ja. Men ja, det er sådan en, du kan... At du kan se, den du har en target på, han giver så flere af de der points, end hvis du bare nakker alle mulige andre. Hvordan er det at kunne se sit hot igen? Så du da den der... Det er dejligt. jeg snød jo lidt på en eller anden måde, og så alligevel ikke. Jeg slog alt fra, men derfor kunne jeg jo stadig godt åbne mappet. Problemet er, at jeg kunne ikke se en lille map. Men det værste ved den, det var, at du har aldrig nogensinde... Altså, du havde ingen idé om... Ja, det kunne du ikke se på nogen måde, uanset hvor du prøvede. Yep. Det var forfærdeligt. Det er sådan, at man skulle sidde og teste med at poppe et medkit eller sådan noget ting. Og så var jeg ikke se replay efterfølgende. Og en af gangene, jeg var poppet et medkit, der havde 99 HP. Ja, okay. Men det kunne jeg jo ikke yde. Nej. Så det er det lige før, man skal have bandage med og medkit og minis. Og så tænker man lige holdt bandage, men det er også bare for meget healing. Ja, det er det nemlig. Har vi markeret den samme, så jeg har en eller anden, der hedder Anonymous 294. Jeg har en 277. Okay. Hvad er det? Dynamo skins, tror jeg. Okay, jeg har et eller andet af de der banner skins. Der blev det eliminated. Okay, så får du en ny. Nu har jeg Milan 104. Okay, så man har ikke den samme. Forestil dig, når man får nogen, så er de bare én ting, når de er døde, og flere liv, der bare lande. Ja, nemlig. De rakte på en igen. Ja. Det er derfor, Siphon kunne være rart. Ja. Den kan selvfølgelig skyde langt, det er det glemt. Der er en ned den der boks her. Ja, der er også en af sådan der mig. Den skyder altså lidt hurtigt sådan en combat. Den er bare ikke god, den her shotgun. Knocket. Nice. Ja, kommer igen. Og 31 hvid dernede. Lød. Nice. Og 1 HP. Skide godt. Jeg kan godt se, at hvis man tager nummer 1 med det samme eller meget hurtigt, så altså alle kommer ind mod en. Yep. Ja, som du kan se, Cypher, det kunne være meget lækkert. Ja, det kunne det sådan set godt. Der er nogen her nu. Jeg har kun 3, så jeg holder med. Okay, jeg åbner nu. Okay. De har big pumpen. Han er ramt. Herfra. Den er jeg. Det er Mandalorian. Nej, det er Mandalorian. Ja, det er ikke fedt. Det er Jeter. Ja, det er godt. Okay, ja. Det flyver. Ja, god idé. Åh, de er en heavy sniper. Åh, jeg er død. Ja, de sprayer nu. Jeg er død. Ja, de har big. What? Yeah. Der er heavy sniper. Det vidste jeg ikke engang, der var en ting. Mandalorian løb dernede, han er egentlig... Jeg tror, Mandalorian han nakket... Du er nummer 1. Ja. Yep. Mandalorian han nakket mig. Let's go. Okay, hvis jeg skyder Mandalorian, så får jeg 45.000 guld. Så vinder du. Han lægger... Wow. de skrev, at han blev nerfed. Slap da. Hey, man. Det er ikke, hvad jeg tror på. Jeg ikke bliver mads. Åh. Nej. Okay, jeg har flere liv. Ja. Men jeg skal bare ned på dem. De skrev, at man er blevet nerfed. Det tror jeg ikke på. Nej, det virker det ikke til. Men Lorian fik lige kill mere. Et kill mere. Hvor der er den? Nej. Okay, et til liv. Ja. Den der pellefabrik nede i Holly eller sådan noget. Så er der en, der er vand der. Dang it. Landing er dårlig. Ja, man skal lige huske, at man kan komme længere ned i det her. Oi, der er allerede landet. Mate. Nå, jeg har våben. Ja. Man glemmer det hele tiden. Jeg vil lave en kønne, hvis der er en over en på mig. Hvorhenne? Ja, ham kan jeg ikke lige se, hvor mange er. Han er deroppe. Død. Det kan du her plasker. Yep. Jeg nåede at tage redningsfransen ud, ellers var der ikke noget.
Den, ja, den er også meget under vand, faktisk. Det er, de er så fed. Rotus, der vil den vil ikke kunne. Ja, så fordi det er metal. Guld, det er vel tungt. Ja. Crack. Igen. Fordi der er længere, der lander her. For søren der. Der er en, der lander på dig nu. Ja, det kan jeg da høre. Der kommer også nu. Han skyder mig igennem min bygning. Det er dejligt at blive landet på. Nej, jeg har også selvfølgelig skidt. Ja. Headshot død. Jeg prøvede at pune ham. Uha. Så kom du der fra siden. Ja. Der var lige at snipe en gang. Ja, han ramte også meget med en sniper. Ja. Død. Nice. Jeg kan godt lide at jeg bare fighter, som jeg har 200 liv, men jeg har 85. Det er som du kan se dit HP. 200 credits, holdt op, en stor guldbar. Ja. Det ser lidt fancy ud, men det giver ikke så meget. Nu kommer en smake. Ja. Han er død. Han er en stor smart nice. Slip. Han kigger sig på dig, men... Død. Nice. Jeg satte en kone, og den stod bare kigget nemlig på den sammen. Og havde en match, dropper de der? De dropper 60 match eller sådan noget, så det er ikke meget. Det er det bedste, hvor vi spiller her. Hvis du noget. Er drum shotgun med? Jamen, det er jo nogle af de der AIs. Der står jo i beskrivelsen, at der er sådan nogle... nogle specielle hunters, der dropper high tier loot. Så må du selv tykke lidt på den, om en drum shotgun er high tier loot, men altså... Det vil jeg ikke kalde det. Og så dropper en crossbow. Hvorfor er der ikke noget med dem her kister, der har healing i sig? Udover bandage og sådan noget. Vi kan også nok synge ned sandet. Nice. Okay, vi skal ikke synge ned sandet. Nej, APG skyder og rammer vist igennem sandet. Det er det udvægtion. Nice. Men de fighter... Det gør, vi kan prøve at stikke af under sandet. Ja. Jeg husker, at APG'en den skader... Jeg er ret sikker på, den skader igen, ligesom den nye der, den gør. Ja. Yeah. Oh my god, Mandalorian! Okay! Udspillet. What the disrespect? Okay, han kan skade igennem sand også. What? Jeg ved ikke, jeg mistede mange point, der ved jeg ikke hvorfor. Er det? Det er fordi, at jeg havde 40 af dem eller sådan noget. Nå, på den måde, okay. Ja. What? Ja, så er vi på sidste, det er jo begge to. Yeah. Næste game, der tager vi det helt stille og roligt. Det tror jeg, er en god idé. Problemet er bare, at resten af lobbyen tager den ikke stille og roligt. Nope. Der er drop. Og man også kan, der må jeg vand på, det var, der havde ikke nok points, hvis man nakker alle i lobbyen, og de har ikke flere liv. Okay. Men det mener jeg, at Mandalorian nakkede selvfølgelig den sidste, der var tilbage, og så vand jeg. Okay, så den måde er der også. Ja. Man skulle ned. Jeg tror, det er også en anden. Og de ligger nummer 1 pt, så det betyder, at Mandalorian er... Ja, yeah, han er godt i gang. Name blev knocked. Så vi nummer 1, tror jeg. Han tog begge to. Mandalorian fik også den anden. De spawner igen, så. Så hold dig væk fra ham. Kan jeg snipe ham, måske? Røg derovre vest. Han kommer mod os, han kommer mod os, han kommer mod os. 31 hvid. Okay, pas på. Mandalorian er på vej. Okay, han virker igennem buske. De andre to, de er også blandt. Men nu laver han det ud. Hey, yeah, wait. Andet forsøg. Sådan. Easy. Åh, ja. Er det et kaotisk game mode, hvis du ikke kan se det? Ja. Jeg spawner med våben, det glemmer jeg. Jeg har ikke nogen ting. Nå jo, jeg har våben. Ej, alt andet yeah. Finde. der er to holder. Ja, det kan jeg se. Der er ikke lige regn, man sad. Ja, man glemmer det hver eneste game. Vi skal ind på dem. Ja. Jeg ramte ham ikke. Han sad ikke lige der, hvor jeg regnede med. Men det er faktisk godt, for nu kan vi ikke kalde det en kønne mere, for nu har du også lavet den. Den ene, der vil snise op. Åh ja, man skal selvfølgelig huske at have. Oh my god, så lander jeg. Så tager den automatisk pickaxe i hånden. Nu står jeg og kigger på med min pickaxe. Hvorfor gør den det? Oh my god. Nice. Sådan. Det går den ikke der, hvorfor skulle ikke... Jeg er så skamet for det. Ønne er glad i dig. Ja. Cracked. Knocked. Den anden er cracked, død. Der er en AI med en cross. Nice. Den anden holder der også igen. Ja.
Han sniper med hoved. Oh my god, han har 1 HP i den ene. Altså, Siphon, det kunne være fedt. Yep. Det kunne virkelig redde jer game mode. Det er fint, at man får lidt mats, når de dør, men ikke meget. Det er det, han er meget low. Hvorfor kan jeg ikke se min våben eller skud? Nice. Det ved jeg ikke. Hvad, du er simpelthen blevet skudt. Nu kan jeg. Nej, hvor ser det dumt ud. Ja, den er taget den ene af før, så tror jeg sådan. Øj, der var jeg blevet... Hvis nej, vil lige gå ind i døren. LMG imod ingen match. Det er... Au. Jeg har ikke lov til det. Du kan måske også tage mig og så løbe rundt om bygningen. Det gør de. Vi har lige lavet en aftale. Super. Jeg har ingen idé om hvorfor de går med på den aftale, men... Nok den ind. Et ting ind. Nice. Tredje gang løbens gang med det der, det var smukt. Der er nummer 1. Åh nej. Oh no. Ja, det ved vi godt, hvad det betyder. For når man ikke har noget skjold, det er ikke rart. Han er nær. Han lander der. Åh nej. Det er mange matcher. Åh nej. Oh. Ja, det er ham. Der er 3 shockwaves. Det er godt, vi skal bruge en dem. Men jeg har 50 mats. Nej, han kommer nu. Skal jeg bare kaste den? Ja. Så må vi lige farme et andet sted, når han lige er lidt væk. Yep. Og ramme vid igen. Og jeg skulle i ryggen. Åh nej, not the time. Nej. Ja, men jeg vil holde nogle andre nu i ryggen. Yep. Han skal bare ind. Okay, de bare... Nej. Noget lige at nok ham, men det er som de andre. Folk, de har bare blod i øjnene, de her. Hvis de rammer en hvid, så skal han bare dø, og det er lige meget hvad. Ja. Åh, ja. Han bliver også laseret af mandet øjne, ham der. Det er set før. Wait, det er... Spækker du ham? Nej, det gør du ud. Nå. Vejen, han spurgte bare shockwave efter, men det er jo, han vil bare læse, så det var nok, men han shockwavede. Oh my god. Nu husker vi begge to, Jesper. Jeg ved godt, vi er rigtig gode til at glemme det, men vi har våben. Rack 100. Han er bokset. Død. Han er PG, fordi why not? Knocked. Nice. Perfekt. Får nogle nye. Ind i min box. Død. Nice. Wow, AI'en skyder mig, så sidder den anden og gemmer sig bag en ramme. Og så bare op. Jeg havde set det. Han døder AI'en også. Oh my god. Yes, de rammer lidt godt. Der er bare første, men... Han er super mange point. Han er nice. Der var one shot også. Den anden er du. Han var også one shot. Alle de bare one shot. Ja. Og... Bare Epic kunne gøre noget ved det. Bare der er også iPhone. Åh nej. The Mandalorian is hunting you. Okay, Mandalorian, han bliver nakket med andre. Let's go. Det ser dog, at de får nogle point. Men det er fint. Wow. Ej, hey Jesper, har du mødt... Han rammer 4 skud. Har du mødt Mandalorian? Du stikker på, det der det... Ikke. Ja, du... Lige et medkit eller bandage. Nej, desværre ikke. Men der kommer nogle andre nu. Tror jeg. Jeg fik ikke set din film, det kunne du også se til han. Ej, nu spiser mig. Oh my god. Altså, det er ikke sådan, at tænker, nu skal jeg ind og se Mandalorian. Nej, det gør man godt nok ikke. Jeg shopper jo lige over til dig. Der nu. Ah. Nå, okay. Jamen, jeg kommer ned igen. Jeg skal bare lidt væk. Hvor mere det? Han sidder ind. Husk med en RPG, og RPG'er sig selv. What the fuck? Jeg fik ikke bouncing, for jeg nakkede sig selv. Oh my god. Ej, en hat. Okay, der er 4 tilbage, altså 2 andre. Men jeg ved ikke, hvor de sprayer fra. Tror det er derovre. Ja. Jeg tror, jeg vundet der, hvis jeg nakkede ham, og han ikke sprang til luften. Ja. Ja, de er mod hinanden. Der er 1 tilbage. Den er noget. Oh. And Raven er der også. Ja. Yeah. Han steg mig igen i busken. Der er no Mandalorian. Jeg er i busken, det... Oh my god.
Men det laver jeg netop også. 2 sekunder senere. Oh my god. Så er jeg inde i en busk. Wait up. Oh. Jeg skulle til at wrestle, men det er lige meget, når man laver en hand. Tak. Jeg var engang efter. Prøv at se ham. Prøv at se ham her. Hvis du går lidt væk fra ham. Prøv at se, hvordan han bare rammer alle skud. Ja, jeg kan ikke få. Nå. Wow. Nå, jeg kan sådan gå ind til siden af, ikke sådan kigge rundt. Ja, det bugger lidt. Det er jo sådan, der nu kan jeg se det. Bare se alle skud, det var. Det er... De tester deres næste aimer til. Åh, nej. Det jeg ikke forstår, altså... De skriver, at de nerf ham. Hvordan er det, der er nerf? Er det, fordi han skader mindre måske? Eller hvad? For han rammer dig lige så godt. Altså, en misækket skud. Jeg hoppede sådan en gang og gik fra, det ved jeg ikke, 150 liv, sådan noget, tror jeg havde. Det tog liv. Ja, det er altså virkelig voldsomt. Jeg har glemt lige igen, jeg har spawnet nu. Jeg kan godt, der er ikke nogen, der her. Hvad er det, du vil? Nej, man kan ikke køre bilen. Nå, med sådan en Jeg kastede en shield bubble, og så ville jeg køre. Ah, det kunne man med det de der boards. Det kan jeg huske tilbage i... Hvad var det? Winter Royale. Der var der mange, eller også når der var trio eller et eller andet, så tog folk et hoverboard, og så kastede de en sådan en shield bubble, og så med den. Muted. Er du muted mere? Nej. Godt. Knocket. Ramte 930, han død. Nice. De lader nok igen. Ja, yeah, yeah, statistisk set i dag, så ja. Åh, der er nogen. Ja, det kan jeg. Har du healing på dig, eller skal du have? Og det er en, hvad hedder sådan en? En AI. Ej. Med en suppressed sniper. Så må vi lige til minis. Og de rammer sig bare godt, lad nu være. Reload. Ej, det var da et hurtigt reload. What? Oh my god. De er bare vilde. Yep. Jeg tænker, at jeg peaked dem. Ej, han skulle lade være. Please, mate. Jesper. Han går op før. What? Ej, de er forfærdelige, de der. What? Ej. Jeg tænkte, der er no way, at de går efter first, men det gør de så åbenbart også. What? Bare med en røven, der hacker. Super. Og der er nogen her. Der er lige taget... Nu sidder nogen, der sidder og båler. Han er nok. Prøv at se ham. Han er snakket. Nice. I tog min kiste. Knockede den ene. Nice. Der er nogle andre sniper. Okay. Du vil lige læse nogle andre. De døde. Nice. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde, men jeg gjorde en masse crazy. Hvordan? Jeg fløj bare rundt. Edited skud. It worked. Den lander bag os. Knocked. Nice. Kommer ind til. Han er nok. Han blev bare laset. Så de var ikke på samme hold, de der to. Nej, der er en lige henne. Han er hvid. Jeg markerede ham. Jeg bouncer. Wii! Hvordan holder han begge veje op? Hvordan gør han det der? Ah, sådan der. Wait! Yeah! Yeah! Win. Let's go. Hvordan holdt han både oppe og nede på begge to? Han holdt os sindssygt meget. Jeg prøvede sådan at gå ind i hjørnet og presse mig ned, men åbenbart ikke. Det var faktisk imponerende. Jeg ved ikke, om det var fordi han løb tør på mats til sidst, men han holdt mig også længe. Ja, det er jo to... Altså, det for to forskellige... Jeg forstår ikke, hvordan han gjorde det der, nå? Okay. Nej. Hvad? Vi tabte først, og så har vi vundet 3 streg, eller hvad? Jeg tror, at... Jo... Eller tabte vi... Jeg tror også, at vi tabte midt i det hele. Jeg tror, at vi har tabt 2 og vundet 3. Ja. Yeah.